Ja, hej. Jeg hedder Mette. Jeg vil prøve at lave den her øh, live omkring det at købe en båd alene. En lille båd, som jeg selv kan mestre. Og hvad jeg har været udsat for, efter jeg har hentet min båd fra dag 1 af. Jeg har hentet en båd i Holstebro. En LM23, en rigtig pigebåd, en lille båd med 23 fod, men en rigtig pæn båd, som er velholdt, og jeg er rigtig glad for den. Da jeg hentede min båd i Hobro, der var vi 2 til at sejle den hjem. Men der kom så en del på hjemturen, som kom til at koste rigtig, rigtig mange penge. Og det er det, jeg vil prøve at lave noget omkring. Hvis der er nogen, der har lyst til at følge med, så laver jeg forskellige kapitler. Så jeg håber selvfølgelig, at nogle af jer kan bruge det til noget. Men også, at jeg har brug for at fortælle min historie omkring det. Så det var lige den første video. Vi ses næste video. Hej.